du ikke kan grave igennem den, så det er nok noget, man skal grave udenom den på en eller og jeg vil nok passe på, hvis jeg var dig. Det er muligt, at der er farlige ting derinde. Jeg ved ikke, men det er muligt, at du dør. Så pas på, hvis du ser nogle mobs derinde eller sådan noget, så vær lidt påpasselig med her. Jeg prøver bare at lave en fremad. En gang. Ja. Hov, nu kommer der også jord. Nå, jeg laver bare en fremad, så må jeg se, om hov! Nå, fint. Ja. Jeg skal starte med at lave en... hvad hedder den? Magnesium et eller andet. Jeg ved, hvordan den ser ud. What is this? Jeg vil gerne lave en vindmølle. Nej, ikke en vindmølle, en turbine. Åh, det er meget mærkeligt sted, jeg kommer. Nej, det skal ikke smide. Og for at gøre det, skal jeg bruge magnesium, det har jeg. Og enrichment, som jeg skal bruge metallic infuser. Så for at lave en metallic... jeg kan ikke stave. Metallic. Huh. Jeg kan stadig ikke stave. Kan du ikke stave? Metallurik. I wanna know what this is. Ja. To furnace, to iron, en osmium. Redstone. Okay. Jeg skal stadig stave. Jeg skal have mere jern. Oh, the trouble of me. Oh, the cleverness of me. Ja, lige nu bygger jeg bare rundt om, for at se om jeg kan komme ind i det her lortehus. Ja, jern, og der er også noget sådan. Bam, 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 bam. Okay, nu har jeg snart hele vejen rundt, jeg må da kunne komme ind til det her. Hvad er det? Okay, jeg kan bare se, at der er sådan flere af dem i området, jeg aner ikke, hvad der er. Men der er vand i midten. Det er spændende. Det er et mysterie, Sofie. Det! Pas på. Kufferten er med mig. Nå, no, nice. Den, okay, den hopper ned igen, af en mærkesår, men den var der. Men der var ild i den. Det var mærkeligt. Okay. Nej. That's weird. Det er en udødelig kuffert med ild i. Med ild i. Anyway. Okay. Det må komme en indgang. Så jeg synes, at jeg skal bruge jern til, at noget af det andet, jeg kan lave. Jeg skal lave en crusher, hedder det ikke bare det? Nej, det hedder det ikke. Det hedder, det er fra Thermal Expansion. Så det er en... redstone furnace skal have, det er ligesom en almindelig furnace. Pulverizer skal have. Jeg skal lave en piston. Oh, Jesus Christ! Jeg skal have kover, det er skide tænd. Den der kuffert, ikke? Kunne redstone. Den er fucking skræmmende. Det ligner sådan blæksprutte-agtige ting, der går op og spiser mine ting, altså den er meget mærkelig. Nogle gange kan jeg ikke se, når den kommer, det er sådan lige pludselig... Siger den hele tiden. Gå nu væk for helvede. Ej, jeg står vitterlig bare og venter på at få jern lige nu. The story of your life. Guld. Vi har 48 guld lige nu. Og vi har, altså, vi har masser af jernproblemer, bare det tager mega lang tid at få lavet det om. Okay, det gider jeg ikke sidde ved på. Det kan komme til at tage en krig alligevel. Så hvad kan jeg ellers lave? Jeg kan lave... det skal jeg også bruge jern til. Jeg skal bruge jern til alt det, jeg skal lave. Forfærdeligt. Kuffert, gå nu med dig. Jeg prøver at tænde jern. Kuffert. Tænkst. Okay, må vi gerne. Hvad kan vi man lave af, hvis jeg søger på blok? Så redstone fire blok. Fire infused stone. Hvad sagde du? Fire infused stone, kan jeg mine det? Ja, det kan det godt. Og der sker ikke noget ved den. Den efterlader bare sådan en ting. Det er meget rart at have den der, så behøver jeg ikke at mine det. Jeg vil gerne have. Du er nemlig så dygtig. Jeg tror, det er sådan her, man gør. Og så får man lavet. Nej, det er det ikke. Sådan. Factory blocks. Og så har jeg en chisel. Jeg fik lavet det. Altså, nu er jeg så snart.
skal snart have det her. Manual submit, claim reward. Sådan. Altså, nu har jeg snart været hele vejen rundt her. Hvordan kommer jeg ind? Sagde du ikke, du havde... Nå, nej, det var... Du var helt glad for, at det var... din ting, som er kommet tilbage. Yay! Hurra! Civic. Det her er godt. Nu har jeg fået lavet en chisel, som bare er en stik og jern. Så kan jeg gå ind og... først lige gennemføre det i min questbook og sige, at jeg gerne vil have factory blocks. Fint. Så kan jeg gå ind med en chisel, højreklikke, og så kan jeg tage forskellige bygningsblokker, f.eks. factory blocks, og placere dem. Og så kan jeg vælge, hvordan de skal se ud. Hvordan vil vi gerne have det ser ud? Det kan godt være, at vi i virkeligheden det skal laves noget pænere. Har vi ikke noget marble? Det er så flot. Jeg ved bare ikke, om vi har fået været så heldige at få mange noget af det nu. Du har ikke set noget marble, noget hvidt? Nej. Så tror jeg ikke, vi har pakkes. Jeg kan prøve mig at lige bruge tirsel på forskellige ting, vi skal gøre det på. Get up here. Please get up here. Snakker du til mig? Nej, til kuffen. Ja. Jeg skal give den et navn. Hvad er et godt navn til en kuffen? Paddington! Hvad? Min kuffert, Paddington. Paddington kuffert. Ja, ligesom Bamsen, der havde en kuffert. Havde han ikke en kuffert med sig? Jo, men han var ikke en kuffert. Nej, men jeg synes, det var meget godt. Man skal lige vende sig til den, hvad fanden. Jamen, det er svært. Altså, hvis man gør det i 3. Jeg ved ikke, jeg vil bare virkelig gerne have det i marble. Det irriterer mig bare, at vi ikke har noget, fordi det ville være rigtig flot at bygge det i marble. Okay, nu har jeg været hele vejen rundt. Og jeg kan ikke komme ind i det der fort, eller hvad det er, jeg har fundet. Skal jeg gå opad, måske? Jeg tror, jeg bliver nødt til at sætte den. Okay. Jeg skulle lave en... metallurik. Fuck it. Jeg skulle lave en infuser. Sig det. Sådan. Det er nemt. Hov. Sådan. Anden avancerede. Skal jeg også lige have en generator, så den kan få strøm? Black Force Furnace. Flere af dem. Black Force Furnace? Ja, det er inde, det er fra Dartcraft. Det er inde, det er på bagvæggen af det der, jeg kan komme ind i. Hvis du må mine, hvis du kan få fat i dem, vil det være super. Kan jeg mine dem? Det kan jeg godt. Jeg er ikke helt vild med det, sådan, så kan jeg se, hvad der er på den anden side. Kan vi godt prøve. Så den der, det er en skridt. Okay, vi prøver. Så hvad er det? Hvis jeg dør nu. Der kommer sådan nogle hvide sparks fra den, når jeg begynder at mine den. I don't know. Jeg har ikke brugt den så meget. Altså, prøv, men vær forberedt på, at der skal vilde ting. Altså, der står, jeg burde. Altså, currently harvestable effective tool. Gør det. Do it. Der sker bare ikke rigtig noget, når jeg begynder at mine på den, så kommer der bare sådan nogle hvide sparks fra den. Underligt. Kan det ikke være noget med, at... I don't know. Ja. Hvad var det for en lyd? Det er mig, der har venner. Nå, nu er der nogen, der ringer til dig, så er der også nogen, der ringer til mig. Fair enough. Der sker ikke rigtig noget. Prøv lige, hvor langt er, hvor er du henne? Jeg står ovenpå i huset. Kan du ikke komme herned og kigge? Nej. Jo. Jeg er i gang med at lave vigtige ting. Kom og kigge. Der var diamant. Jeg må bare lave det her sådan midlertidigt. Sådan. Sådan. Det her, det er en generator. Der kommer man en kul i. Det kan jeg lige gøre. Der. Ikke særlig meget, men der er lidt. Nå, det er rigtigt. Og så kører det rigtig langsomt med strømmen. Og så bliver den der meget, meget langsomt fyldt op med strøm. Så skal jeg have noget redstone, som giver strøm på den der side.
hav noget jern, og så skulle den lige så stille begynde at lave. Hvorfor kan jeg ikke? Nå. De ting, jeg skal bruge. Godt. Så skal jeg have... Til en wind turbine skal jeg have... Dem der har jeg, dem der får jeg lavet. Energy. Det er også dem der. Så jeg skal virkelig bare have en hel masse jern, som jeg kommer i den der. Mere jern, mere jern. Ej, sjovt! Marble! Nu pøver jeg så meget over, at jeg ikke kunne få fat i noget marble, så har vi det lige her. Og efter min pickaxe dør. Benjamin, kan du ikke komme herned? Nej, jeg gider ikke, Sofie. Du må selv finde ud af det. Jeg ved ikke alt. Jep, hvad den fanden? I know nu. Jeg har brug for... En pickaxe. Dammit. Jeg vil vide, hvad det er. Jeg vil vide, hvad det er. Der publikummer. Der er godt vide, hvad det er. Og så sidder bare, for helvede kæld menneske, det er... Ja, det er der. Og jeg sidder bare... Det er jo den der ting, som er der. Hvorfor vidste du ikke det? Min kuffert er tilbage. Godt. Kom med, Mike. Kom så, Paddington. Paddington-kufferten. Du skal ikke den mig. Hvad laver du? Kufferen? Kom med mig. Jeg synes ikke rigtigt, den følger efter mig. Kufferen? Der var du. Kom så. Jeg tror, der laver sådan nogle rubberbands i gang imellem, hvor der sker ikke noget, og så lige pludselig flyver den bare hen i flæsket på dig. Så kan du få lov til at blive lidt bange. Ja, præcis. Hvor det hedder sig? Oh, what a... It's just Paddington! Det ville være en meget skræmmende film. Attack of Paddington, Bjørn. Den er altså lidt skræmmende lige. Nå, kom op nu. Hvis du har en god pickaxe, der har du ikke. Nej, jeg har lige mistet dem. Og jeg skal bygge en masse nu, så jeg kan få lov til at få de der. Ja, okay. Så jeg kan finde ud af, hvad der er inde i det der rum, for jeg er nødt til at vide det. Ja, hvor det genialt. Jeg så dig gå forbi, og så bagefter kunne jeg bare høre Paddington. Okay, våben. Jeg skal have nogle våben. Du må også gerne lave, altså hvis du har mulighed for at lave nogle ekstra, må du gerne lave det, så bare hænge op på vores tool rack ting. Har vi noget jern? Ikke særlig meget, det er det jeg er i gang med at lave nu. Hvis du tager den crusher, den der helt hen til højre, den der maskine, så skulle det gerne være noget iron dust. Og så kan du tage og smide den i et furnace, og så laver du noget jern. Hvor? Nå. Hvorfor smelter du det ikke bare? Fordi man får dobbelt så meget dust ud af det. Nå, okay, fanden. Og så skal det hen i hvor? I furnace? Bare i furnace. Okay. Så må jeg jo vente på, at det bliver færdigt. Hvad har du brugt det jern til, jeg gav dig? Vi havde lige... Rustning? Jesus Christ. Dude, come on. Hallo, jeg vil ikke dø. Jeg vil ikke dø, Sofie. Jeg vil ikke dø. Hvem har sagt, du skulle dø? Skeletterne. Skeletterne kigger ondt på mig, Sofie. De kigger ondt på alle. Det er faktisk rigtigt. Men de kigger mest ondt på mig. Jeg venter lige på en færdelse. Så skyder de pil efter mig, mens de råber, du skal dø, du skal dø. Jeg ved, der er vand. Det er en stor dag, Sofie. Er du klar over, hvad jeg starter på nu? Hvad? Vores pus.